med Steffen Nielsen. Det er en god idé, at unge får hjælp til at komme ud af rocker- og bandemiljøet, inden de for alvor bliver suget ind i den organiserede kriminalitet. Det mener justitsminister Morten Bødskov. Direktøren på det sociale område i de 5 største danske byer har i notat til Morten Bødskov foreslået, at man ændrer på det nationale exit-program, som har til formål at hjælpe bandemedlemmer og rockere ud af kriminalitet gennem blandt andet undervisning, vidnebeskyttelse eller udgruppering. I dag kan kun personer på politiets bandeliste få hjælp, men det bør laves op, mener direktør for børn og kulturen i Esbjerg Kommune, Jørgen Henriksen. Det er en stor gråzone, hvor en gruppe af unge mennesker ikke nødvendigvis er defineret som rockere, men som er på vej til at komme ind i nogle kredse, som kan medføre de fleste rockere. Der ønsker vi, at vi får fat i de unge noget tidligere. Og det forslag støtter justitsminister Morten Bødskov. Det synes jeg lyder fornuftigt. Vi søger jo hele tiden efter nye måder til at se, hvordan vi kan få flere unge ud af bandemiljøet. Og der har vi drøftet med kommunerne, hvordan vi kan forstærke samarbejdet mellem Rigspolitiet og kommunerne og nogle af de unge, som måske ikke er helt inde i den hårde kerne, men dog alligevel er ude i alvorlige problemer. Sagde altså justitsminister Morten Bødskov. Det skal være slut med gardiner, lyskæder, vimpler og andet lir i lastbilernes forruder. Brancheorganisationen for den danske vejgodstransport, ITD, opfordrer til, at chaufførerne får ryddet op i deres førerkabiner, så de kan se ud og undgå højresvingsulykker. Kommunikationschef